medarbejders 5 grundbehov. Det er jeg meget optaget i mit lederskab her i mit team på 20 medarbejdere. Og det første af de 5 grundbehov, som både leder har, men også medarbejder har. Fortæl mig, hvad du ønsker af mig. Og i mange organisationer og virksomheder, der handler det rigtig meget om, at som leder skal du lede nedad og fortælle dine medarbejdere, hvad du forventer af dem. Jeg er en ansvarlig leder. Jeg arbejder rigtig meget med at udvikle mig som leder, så jeg kan være den bedste udgave over for dig, så du stortrives på din arbejdsplads. Så derfor vil jeg også bede dig om, at du leder opad, at du fortæller, hvilke forventninger du har til mig. For på den måde, så har vi den bedste arbejdsplads, og vi producerer mere. Og vores bestyrelse, som jo kigger på bundlinjen, vil faktisk blive imponeret over vores resultater, som alle sammen er baseret på, at vi har fået lavet forventningsafstemning. God arbejdsløst!